Klimaændringer globalt skal løses lokalt. Region Nordjylland og 9 nordjyske kommuner gør ord til handling med energirigtige initiativer. Fremtidens børneinstitutioner er overskriften for projektet, hvor Rebild Kommune sammen med Smart City i Aalborg har tænkt i bæredygtighed og fremtidens børneinstitutioner. Med energirigtig arkitektur og indretning på brugerens præmisser er grundstenen til fremtidens børneinstitutioner lagt. Bæredygtighed er mere end energibesparelser, reduktion af forbrug og håndtering af affald. Bæredygtighed handler også om indretning, fleksibilitet og trivsel. Trivsel for alle. Børnene, der skal passes, forældre, der dagligt kommer og går, og pædagogerne, hvis arbejdsplads det drejer sig om. Trivsel og læring forbedres markant, når bygningen indrettes til sociale og pædagogiske formål. Ph.D. og adfærdsforsker Marie Martinussen og civilingeniør i arkitektur og passiv husdesigner Dorte Hovald har analyseret og forsket i at skabe bæredygtighed og gøre sammenhængen mellem arkitektur, pædagogik og energirigtig byggeri bedst muligt i praksis. Forskerne forklarer her, hvordan en SFO integreres med en børnehave, fremtidens børneinstitution. Fordi hvis man kigger på det fra et pædagogisk perspektiv, så er det rigtig vigtigt for børn, at de føler sig hjemme, at de får et tilhørsforhold til bygningen. I forhold til casen nede i Bælum har vi arbejdet rigtig meget med fleksibilitet i bygningen. Fremtidens børneinstitution imødekommer behovene for tryghed og udvikling både individuelt og socialt. Bygningen, altså stedsidentiteten, den er faktisk med til at opbygge børnenes identitet. Vi har også taget et skridt tilbage, eller måske taget et skridt op. Og så set i det store perspektiv har vi tænkt bæredygtighed måske på en anden måde, hvor at fleksibiliteten er langt højere spil, fordi at så mange institutioner i den her sammenhæng skal slås sammen. Dorte Hovald beskriver, hvordan tegnestuen tager højde for de parametre, der er defineret i forhold til et bæredygtigt og energirigtigt byggeri, og dermed har begrebet fleksibilitet fået en overordnet betydning i fremtidens børneinstitution. Mere effektiv og energirigtig udnyttelse af eksisterende bygninger er nødvendig. Fremtidens børneinstitution er blevet til i samarbejde med Rebild Kommune, Smart City i Aalborg, arkitekt Dorte Hovald og Ph.D. Marie Martinussen, som har designet konceptet ud fra de optimale pædagogiske og fysiske rammer. Lokale projekter giver den globale forskel.